Lad os se lidt nærmere på logistisk vækst, som er en naturlig fortsættelse af eksponentiel vækst. Eksponentiel vækst var givet ved differentialligningen dy, dt er lige med en eller anden konstant gange y. Så langt så godt. Og eksponentiel vækst, det holder under nogle betingelser, som faktisk sjældent er opfyldt i virkeligheden. Det kan godt være, at det holder ganske fint i det tidsrum, man er interesseret i at simulere for. Men hvis man ser på bakterier for eksempel, i hvor mange der kan være nede i sådan en lille petriskål her, så hvis mængden af bakterier fordobler sig hver 20. minut, så på et tidspunkt ender der med at være flere bakterier nede i skålen, end der reelt er plads til. I hvert fald ifølge modellen. Og det er selvfølgelig ikke det, der sker i virkeligheden. Så for at tilpasse situationen til det her, så ganger man et ekstra led på differentialligningen for eksponentiel vækst, som faktisk bremser væksten, når vi kommer i nærheden af, hvor meget der er plads til af den her organisme. Og den størrelse, vi ganger på, det er den parentes, der er givet her. Det er et ettal minus y delt med og så kapaciteten af systemet, den her størrelse L. Hvor L er, hvor mange der er plads til inde i systemet. Så lad os lige prøve at se nærmere på, hvad det her egentlig betyder for væksten. I første omgang, så skal vi lige prøve at skitsere, hvad det betyder. Så hvis vi har vores koordinatsystem her, vi har noget tid ud af den her akse, og vi har vores størrelse, vi ser på. Så hvis vi har eksponentiel vækst, så har vi noget, der bevæger sig på den her måde, altså hvor væksten bliver hurtigere og hurtigere over tid. Men hvis vi har noget, der vokser logistisk, så har vi noget, der vil vokse mere eller mindre eksponentielt, hele tiden anelse langsommere, så på et tidspunkt, så vil vi flade ud omkring et bestemt niveau, og det er den her størrelse, der er kapaciteten af systemet, eller L. Så lad os prøve at se, om vi kan få lidt mere intuitiv mening, eller fornemmelse for, jamen, hvad betyder den her størrelse egentlig. Og der er to grænser, jeg gerne vil se nærmere på. Så vi skriver lige 1 minus y delt med l. Så hopper vi herover. Og så det tilfælde, hvor y er meget mindre end l, så er spørgsmålet, hvad kommer det her til at svare til? Hvis y er meget mindre end l, så har vi en lille størrelse delt med en stor størrelse. Det giver noget, der er tæt på 0. Så det giver os, at 1 minus y delt med l, det er cirka det samme som 1. Så hvis vi er langt fra kapaciteten af systemet med, hvor stor populationen vi følger lige nu er, så ganger vi et ettal på. Det vil sige, at vi egentlig ikke gør nogen forskel med, altså der er ikke nogen forskel mellem logistisk vækst og eksponentiel vækst. Tilsvarende, hvis vi har, at y cirka har samme størrelse som L, så betyder det, at 1 minus y delt med L, det er cirka det samme som 0, fordi vi har 1 minus og så y, der havde en værdi delt med L, der havde en værdi, der var meget tæt på. Det er cirka 1, så 1 minus 1, det giver omkring 0. Det betyder, at væksten stopper. Så havde vi en normal. Eksponentiel vækst, og der har vi ingen vækst. Så når populationen vokser, så får vi altså lavere og lavere vækst. Så langt så godt. Lad os prøve at se nærmere på, hvordan løsningen til den her differentialligning ser ud. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få skrevet den rigtigt op. Fordi løsningen er givet ved følgende størrelse, hvor vi har kapaciteten af systemet gange med y0, delt med y0. Så skal jeg lige se, om det var plus. Og så forskellen mellem kapaciteten i systemet og så y0, gange med e opløftet i k gange t, og der skulle lige et minus på der. Så langt så godt.
Så nu påstår jeg, at det her er en løsning til vores differentialligning, der ser ud som det y, det t, givet ved k gange y gange. Og det er så den her størrelse 1 minus y delt med l. Og lad os egentlig bare prøve at vise, at den her ligning faktisk opfylder differentialligningen. Det kræver, at vi skal til at differentiere hele udtrykket, men det må vi jo se, om vi er i stand til. Det første, jeg gør for at differentiere den, det er lige at skrive den op. Så vi har d til t, og så har vi hele udtrykket her, og det er noget med l gange y0 gange med. Og så i stedet for at skrive det som brøk, så vil jeg hellere skrive det som en parentes opløftet i minus 1. Så det bliver noget med y0 plus l minus y0 gange med e i minus k gange t opløftet i minus 1. Fordi, eller grunden til, at jeg gerne vil kunne skrive det her som parentes opløftet minus 1, det er, at så kan jeg bruge kædereglen direkte, når jeg differentierer. Vi starter med at se på, vi har to konstanter, der bliver gange på det, der skal differentieres, så dem kan jeg flytte ud foran. Det giver l gange y0, og så gange med alt det herinde, der så skal differentieres. Vi har den her parentes, hvor vi flytter minus 1 ned foran, så det giver os minus 1 her, og så skal vi gange med selve parentesen, så det er den her størrelse y0 plus l minus y0 gange med e i minus k gange t. Og så i stedet for at være minus første, så skal jeg trække en fra, så det bliver nu minus anden. Og så skal vi differentiere det, der står herinde. Så skal jeg sige gange. Og hvis vi differentierer det, der står herinde, så y0, det er en konstant, så den forsvinder. Så har vi l minus y0, det er en konstant, der bliver gange på den her over. Så vi har l minus y0 gange med e opløftet i minus k gange t. Gange med den afledte af minus k gange t, så minus k bliver der også gange på her. Og så er der heldigvis nogle ting, der går ud med hinanden, og vi kan skrive det op på lidt anden vis. Så lad os se, om vi har held med det. Vi har først og fremmest minus 1 her, der kommer til at gå ud med minuset herfra. Så det kan vi lige fjerne fra hinanden, eller tage væk i hvert fald. Og så det, der står tilbage, det er så et k herfra, så vi får l gange y0 gange k. Og så havde vi forskellen mellem l og y0. Og så har vi den her e i minus k gange t. Og det hele skal så deles med den størrelse, der står herinde. Så det er noget med y0 plus l minus y0 gange med e i minus k t. Og det hele skal sættes i anden. Det synes jo umiddelbart ser sådan en anelse grim ud. Men lad os se, om vi kan få lidt mere mening i det. Den løsning, vi havde fået at vide heroppe, den har vi sat ind. Vi har bestemt den afledte, og så skal vi også bestemme den her størrelse heroppe, altså k gange y gange det heroppe. Og lige for jeg ikke glemmer det, så vi prøver lige en gang til at markere her. Skal lige have gjort det rigtigt. Marker, indsæt. Får lige det her taget med ned, fordi så skal jeg ikke huske det helt så lang tid. Så sætter den fast. Og så den anden værdi, vi skulle bestemme her, det er det, der står herop, hvor vi skal sige k gange y, som er hele udtrykket hernede, gange, så parentes 1 minus y, delt med l. Så lad os prøve at få sat tingene sammen her. Så vi har k gange med y, der var hele det her udtryk, altså gange med l y0 delt med y0 plus, så har vi l minus y0 gange e i minus kt,
ganget med, og så har vi en parentes, der hedder 1 minus, så har vi y delt med l. Og y, det er jo hele det her stykke, så vi skal dele med l, som står herop, så jeg skriver alt det her op, men jeg tager ikke l'et med. Så jeg får y0 plus den her l minus y0 e i minus k gange t. Og der skal så stå y0 herop. Så nu har jeg indsat løsningen på venstre siden og differentieret den. Det gav mig et udtryk, og bagefter har jeg indsat den her løsning på højre siden. Og så skal vi se, om de her to størrelser rent faktisk er lige med hinanden. Så lad os prøve at sammenligne dem. Jeg tager lige den her med ned. Så det var vores ene udtryk, og vores andet udtryk havde vi her. Sådan. Og inden vi går alt for langt, så kan vi jo starte med at se, er der noget af det her, der går igen i de to udtryk. Vi har et k, der bliver ganget på begge dele. Det går ud der, vi har et l, der går ud begge steder, og vi har et y0, der er ganget på begge steder. Så så langt, så godt. Så har vi også den her størrelse y0 plus l minus y0 gange i minus kt, der bliver delt med en gang herop, og det bliver delt med to gange herover, så der skifter jeg lige eksponenten herud ud med et tal. Og så skal vi se, om de her to ting minder om hinanden. Jeg skriver det lige op igen. Men grunden til at gøre det her, det er simpelthen for at slippe af med så meget som overhovedet muligt, inden vi skal regne videre. Så det, der står tilbage, det er parentesen herover, der hedder, den kan vi lige så godt sætte på fælles brøkstreg til at starte med. Så vi har 1 minus den størrelse her, så hvis jeg skal have en fælles brøkstreg, så kommer det her til at både stå for oven og for neden herover. Så det bliver noget med y0 minus l minus y0 gange e i minus kt. Delt med, og så havde vi y0 plus, det skulle være plus der, l minus y0 gange e i minus k gange t. Og så har vi minus y0 heroppe. Sådan der. Så det var udtrykket heroppe fra. Vi havde fået sat op på en brøkstreg. Og så skal vi se, om det så matcher med det, der står herovre, med nemlig l minus y0 gange e i minus k gange t, som vi så skal have delt med y0 plus l minus y0 e i minus k t. Sådan. Så vi skal have undersøgt, om de her to udtryk passer sammen. Og igen kan vi gå på jagt og se, er der nogle ting, der går ud med hinanden. Vi har plus y0, og vi har minus y0 herovre, så de går ud med hinanden. Og så skal vi faktisk, kan vi nøjes med at se på det, der er tilbage, og se, at i tælleren, der har vi l minus y0 i parentes gange e minus k gange t. Det var udtrykket her. Og vi har præcis det samme til at stå herovre på højre siden. Tilsvarende, hvis vi går ned i ned i nævneren, så er den her y0 plus l minus y0, parentes slut, gange e i minus k gange t, ned i nævneren, og det er også det, der står tilbage herover. Så nu har vi vist, at løsningen til vores differentialligning rent faktisk løser differentialligningen. Så vi har tjekket, at givet den her differentialligning, så er det her rent faktisk en løsning til den, så vi kan lige sætte et rettetegn ved løsningen. Så er der også to andre ting, jeg gerne vil undersøge ved den her løsning. Og det er, hvordan den opfører sig, når tiden går i mod plus uendelig og mod minus uendelig. Lad os lige sætte den fast her. Så spørgsmålet er, hvad sker der? Jeg gider ikke skrive med den farve.
når tiden går mod uendelig, og tiden går mod minus uendelig. Så lad os prøve at se på den del. Så det vi er interesseret i, det er grænseværdien, hvor t går mod uendelig, er udtrykket herop, altså af y af t. Og i det her tilfælde, der antager vi, at k er større end 0. Det er vores antagelse. Og det, der så kommer til at ske, det er, når tiden går mod uendelig, så har vi et led af den her størrelse, der hedder e opløftet minus k gange t. Og hvis k er større end 0, så k, en positiv værdi, gange med noget, der går mod uendeligt, det bliver et meget stort tal. Vi havde minus på, så det bliver e opløftet i noget, der er meget lille. Altså et e opløftet i et tal, der er stort, men der er negativt. Så e opløftet i minus uendeligt vil det her gå imod. Og det betyder, at e, det her led e opløftet i minus k gange t, det går mod 0. Så hele den her led, det vil faktisk flade ud, hvis man kan sige det sådan. Så den her størrelse ender med at være l gange y0 delt med y0 plus noget, der går mod 0. Vi skriver bare et 0 her. Og noget her kan vi bare fjerne, og så har vi y0 delt med y0, og så står der l tilbage. Så hvis et system, der har logistisk vækst med en positiv konstant k, så, og vi lader den stå i uendelig lang tid, så vil vi ende med at ramme kapaciteten af systemet, uanset hvor vi starter. Tilsvarende kan vi også undersøge, hvad sker der for y og t, når tiden går mod minus, det blev lidt nedad hernede, når tiden går mod minus uendelig. Og der har vi det stik modsatte, nemlig at vi tager lige de forskellige ting med, l og y0, det er stadigvæk det samme, y0 her er det samme, plus. Og så det, der står tilbage herover, det er e opløftet minus k gange t. Og t går mod minus uendelig. Så vi har minus og minus, så vi har k gange med uendelig. Og k var større end 0. Så det bliver e opløftet noget, der går mod uendelig. Altså det her bliver en størrelse, der kommer til at gå mod uendelig. Så det er sådan kun en cirka beregning, vi kan lave her. Men det her, det svarer til 0. Fordi vi har en endelig størrelse for oven. Vi deler med noget, der går mod uendelig. Og dermed ender vi med en værdi på 0. Så egenskaberne for den her logistiske vækst, det er, at hvis tiden går mod plus uendelig, så går vi mod kapaciteten af systemet, og hvis vi går mod minus uendelig, så går vi mod en bestand på 0. Så nu er vi kommet omkring nogle interessante egenskaber ved den her logistiske funktion. Jeg vil lige prøve at vise nogle ganske få plots af betydning af de her k-værdier og og hvad hedder det, kapaciteten af systemet. Så der er et plot her igen med forskellige k-værdier, som I kan se, jo højere k-værdi, jo hurtigere vokser funktionen, i hvert fald i punktet her. Når vi så ser på nogle af de høje k-værdier med k lige 1 og k lige 1,4, altså den grønne og den røde kurve herop, så kan vi se, at i begge tilfælde, de når op i nærheden af kapaciteten af systemet, og den begynder at flade ud mod 0. Og vi kan også prøve at ændre den her kapacitetsparameter, altså sige, jamen hvad betyder det, at kapaciteten af systemet ændres? Og hvis kapaciteten er lille, som er tilfældet herover, jamen så har vi faktisk haft lavere vækst igennem hele tiden. Og jo længere vi kommer væk, eller jo højere kapacitet systemet har, jo tættere er vi på almindelig logistisk vækst til at starte med. Og når vi så nærmer os, at kapaciteten begynder at blive en begrænsning, jamen så flader vi ud ved den her værdi. Så ja, det håber jeg giver et godt overblik over den her logistiske vækst, og hvad det er, man kan bruge til at beskrive med den.